mest er på gulvet. Jeg er jo oprindelig keramiker fra Kolding, men ret hurtigt begyndte sådan at arbejde mere og mere strukturelt. Og efterhånden så breder jeg også rigtig meget. Altså, jeg laver både keramik, og jeg laver stykker i bronze, og så er jeg også begyndt at male billeder, og jeg laver også lidt grafik, og jamen, jeg ruller på mere end nu. Og også i mange forskellige udtryk egentlig. Hvis jeg for eksempel laver sådan nogle hjul eller sådan noget så lige pludselig så bliver jeg simpelthen træt af mig selv. Så skal jeg lave noget, så skal der ske noget nyt, og så kan det være, at jeg begynder at modellere, eller begynder at male. Så derfor så varierer jeg hele tiden meget i mine udtryk. Ja. Og jeg går meget sådan, og jeg er optaget af det der med processen, det der med at brænde, og jeg bygger selv min ovn, og det er brændefyret ovn, og det er primitivt, og det er hurtigt, og der er masser af ild. Det er sådan det jeg meget er optaget af. Og jeg støber også selv bronzeting. Igen også fordi jeg kan godt lide processen, jeg gør ting selv.